Hej, Hugo fra Tautek. Så er vi blevet færdige med et mindre projekt på 600 kvadratmeter i Ishøj, hvor det var et ældre slidt tagoptag, hvor det var taget mellem to bygninger, hvor det fik en del vand af. Og det har vi selvfølgelig fået gjort rent, og så får vores fantastiske grå silikonmembran den her gang. Vi kan både få den i hvid og sort også. Her har der også været en del reparationer, der skal laves på tag. Blandt andet fordi det ligesom er et byggeri her, der er lavet flere etaper, hvor først den ene bygning, der står andre bag mig, den er blevet bygget, og så den, der egentlig er foran mig, er blevet bygget, og så er der blevet lavet den her mellembygning bagefter. Så det gør så, at egentlig det fald, som er på taget, det egentlig falder ned mod de vinduer der, så der skulle både laves nye fuger under vinduerne, fordi de var egentlig blevet lavet med bitumfuger, som egentlig sådan på grund af varmen jo smelte, så der var egentlig åbninger ind, og vi skulle blive nødt til at gå over i nogle klemmelister, i stedet for de gamle indskud, der var, for at være sikker på, at der ikke, når der er rigtigt at trykke på vandet ned, at det blev skubbet op under indskuddene, hvor pappet var lidt løst. Vi har også fået monteret nogle skinner, der kan bremse vandet lidt, så det ikke var for meget fart på, når det kommer ned og tage, ikke også? Så der har været mange forskellige ting, der lige skulle laves her, men resultatet er blevet helt fantastisk. Skal vi have et projekt, I gerne vil have, vi kommer og kigge på, så giv os kald.